Da Erik Balling lavede Olsenbanden filmene, kostede det en omgang at sætte sig i denne her Ballings instruktørstol. Og gæt, hvem der blev sat til at hente whisky, når det skete. Du skal ikke gå op, hvis du ikke har nogen skillinger med. De er hen til lortet. Nu skal du se, hvad der blev af drengen, der gennem hele sin barndom spillede danskernes foretrukne forbryderaspirant. Du skal også møde Allan Olsen og Thomas Algren. Jeg tænkte nok, du stadigvæk var en flot fyr. De blev teenage-idoler, blandt andet ved at gå i seng med Susse Vold. Velkommen. Nej, tænk, kan du få lov til det. Og så skal du i selskab med manden, der får lov til at lægge stemme til Nordisk Films nye tegnefilmstjerne, den behårede antihelt Rotto. Børnestjerner som rotten Rotto har gennem tiderne haft en kæmpe betydning for nordisk film. Det er nemlig ofte børne- og ungdomsfilm, som får folk i biograferne. Så find dit indre barn frem og gør dig klar til at møde nogle af de sjove og frække barnestjerner og smukke teenage-idoler. Jeg har en plan. Det er dig, der er syg i hovedet. Hvad er du for dig? Nej, du vil ikke. Jo, jeg vil. Jeg ønsker dig. Verdens ældste filmselskab fylder 100 år. Filmselskabet med isbjørnen som logo laver film før Hollywood og bliver hele Danmarks drømmefabrik. Første regel af Spåkop er, alle skal gennemføre den opgave lørdag nat kl. 24. Ungdomsfilmene bryder grænser og provokerer. Hvis man ikke når at gennemføre sin opgave... Nordisk Films seneste bud i genren handler om tre meget livlige teenage-tøser. I filmen Supervoksen udfordrer pigerne hinanden i at gøre de vildeste ting. Hvis man ikke består, så tager vi nøgenbilleder med min mobil, som vi sender ud til alle fra gymnasiet. Lejen ender med, at pigerne skal fotografere hinanden nøgne, og sådan ser nøgenscener ud anno 2006. Portrættet af de tre piger og deres seksuelle eksperimenter skal nok provokere en del danskere. Og det har Nordisk Film gjort før. I 1946 satte selskabet i Valby helt nye standarder for, hvad man kunne vise på film, når det handler om børn og unge. I filmen Ditte Menneskebarn spiller den pur unge Tove Maes, den 16-årige Ditte, der smider tøjet for åbent kamera. Denne scene forarver danskerne, og filmen bliver forbudt for børn. Men det er ikke bare nøgenscenerne, der gør den uegnet for de mindste. Filmen er uhyggelig realistisk, og det er disse billeder, der for alvor ryster publikum. Aldrig før har man set et barn græde så hjerteskærende på film, og der blev der også brugt brutale metoder for at få ham til det. Drengen græder ikke over, at Ditte får bank. I virkeligheden er der en mand, der uden for kameraet lader som om, han tæsker barnets mor, mens drengen ser på. Den ringer heller ikke. Det var mærkeligt. De chokerede danskere får dog heldigvis lov til at opleve den lille grædende dreng i et lidt bedre humør et par år senere. Hun er alene i hele verden. Han bliver Nordisk Films barnestjerne, da han spiller den altoverskyggende hovedrolle i prisvinderen Palle alene i verden. Palle får opfyldt sin største drøm og oplever sit værste mareridt at være helt alene i verden. Den gamle nordisk filmklassiker har været den vigtigste inspirationskilde for to af dansk films mest populære børnefilmskabere, Sten Rasmussen og Michael Wicke. Den talte til det, som vi laver. Den havde lidt samme univers. Den har eventyret. Den er poetisk. Palles sort-hvide poesi ser i Wicke og Rasmussens moderne farvelade-univers sådan her ud. Hvis man ser rigtig godt efter, så kan man i denne moderne klassiker Hannibal og Jerry se, at Wicke og Rasmussen bruger nogle af de samme tricks som i Palle alene i verden. Noget, som vi har anvendt helt systematisk siden den tid, det er, at vi rydder billedet for folk, der ikke skal være der. Vi rydder gader for biler, HT-busser, cyklister og alt muligt, som ikke skal være i filmen. Og derved fremkalder vi faktisk personerne i filmen. Det kalder vi
at vi bor en pæle alene i verden. Åh, jeg flyver rigtigt. Palle alene i verden bliver Nordisk Films sidste store børnefilm i lang tid. I 10 år får de tæsk af ham her. Hej fra sol og hej fra skov. Hej fra skjorte pæl. Hej fra alt, hvad der er sjov. I hvor er jeg glad. Bum. Lille Per og far til fire filmene er den onde ånd for Nordisk Film. Konkurrenten Asa Film storhitter med den brede familieunderholdning med børn i 50'erne. Her er Nordisk Films svar på Far til Fire. En dramatisk filmatisering af de populære Jan-bøger. Det burde være en sikker succes, bare ikke for Nordisk. Instruktion og skuespil er ikke ligefrem i topklasse. Goddag, Svendsen. Goddag. Jeg kommer fra Drengebladet. Jeg vil gerne bede dem udtale dem om den opfindelse med den plastiske film. Ja. Nej. Selvom Jan både jager tyveknægte og løser mysterier, flopper filmen fælt i biograferne. Far til fire-filmene er simpelthen langt bedre, og Nordisk Film dropper at lave en efterfølger. Jeg går i porten. Okay. Nordisk Films redning på børnefilmsfronten bliver en stor stjerne, der får sin filmdebut allerede i 30'erne. Her forsøger han sig i disciplinen spring over hest. Knægten er ingen ringer end Buster Larsen, der laver ballade anno 1933. Se her, hvordan en hest skal behandles. En gang til, hvordan man skal gøre det, jeg gør det en gang til. Jo, se så. År efter sin debut er det Buster Larsen, der er med til at bringe Nordisk Film tilbage i front med et brag af en familiefilm. Han spiller den ene hovedrolle som klovnen og direktøren i Cirkus Buster. Den anden hovedrolle spilles af en kommende stor stjerne, som ligesom Buster Larsen har det lidt svært med at springe over hest. Hvis man skulle være i tvivl, er det Tommy Kenter, der her starter sin karriere på Nordisk Film på nøjagtig samme måde, som Buster Larsen gjorde i 1933. Og når man bliver hånet for ikke at kunne springe over hest, er det godt at blive trøstet af en, der har været det samme igennem. Hvad er der i vejen med dig, Hans? Jeg er vist nærmest en klovn. Klovn? Det er jeg jo også. Det er der ikke noget at være ked af. En klovn skal være en godt humør. Han skal le. De skulle bruge den her dreng, og så tog Buster mig med herud til prøvefilmning, fordi jeg spillede med ham på teatret, og jeg ved sgu ikke, hvor mange de prøvefilmede, men jeg fik i hvert fald rollen, og kom så til at arbejde med Erik Balling. Han var meget, meget sød over for mig, kan jeg huske. Og ikke mindst Buster Larsen var vanvittigt sød. Det var meget trygge omgivelser at være i. De var meget ansvarsbevidste over, for de havde sådan en lille dreng gående rundt derude. Og hver aften, når publikum klapper og ler, er vi her i manesien, hvad underet sker. Danskerne elsker historien om de to følsomme sjæle, og med Cirkus Buster er Nordisk Film igen tilbage med en film, både børn og voksne elsker. Ja, det er i orden. Klar. Klar til optagelse. Manden bag Cirkus Buster er Nordisk Films store instruktør Erik Balling. Og det er lidt underligt, at det lige netop er ham, der laver en børnesucces. For faktisk hader han at instruere børn. Her prøver han kræfter med lille Lotte, Helle Virkner og Henning Moritzens baby i Poeten og Lille Mor. Fund gården med romanen. Øjeblik, så skal jeg spørge. Hvad siger du? Hvad? Hun siger, at det bliver en indianerbog. Han ville absolut helst ikke have børn med i sin film. Men når det endelig skulle være, så tog han jo altså det med oprejst pande og kæmpede sig igennem. Det er jo ikke, fordi jeg ikke kan lide børn, men det er jo synd for dem.
de skal have alt det besvær og sidde og vente og alt muligt andet. Sådan ser et af de børn ud i dag, som Erik Balling på trods af sin afsky mod at instruere børn, alligevel vælger at arbejde sammen med i over et årti. Så prøv at stemme ordentligt imod, så jeg ikke mister den vej op. I dag er Jes Holsø scenetekniker på Det Kongelige Teater. 40 år tilbage bliver han valgt foran masser af københavnerdrenge til at spille alle tiders lille rod. Den rod hedder Børge. Goddag, min lille ven. Danskerne kommer til at elske den lille forbryderspiger, som vokser op med tvivlsomme forbilleder. Har du set noget til Egon Olsen og Benny? Hvem er det? Kender du ikke Egon Olsen? Mener du ham, den lille skævebenet? Ja, yeah, ja, netop. Ham med den åndssvage bulehat? Ja, præcis her. Tag bare hele posen. Og Benny? Er det ham, den skøre skide i den ternede jakke og dumme grin? Ja, præcis. Egon og Benny? Ja. Nø, dem kender jeg ikke. Er du sikker på det? Har du flere spejderhavl? Nej, du fik jo hele posen. Mor, en lokker! På mange måder ligner drengen Jes sin rolle som Børge i filmene. Jeg har fået at vide lidt om at Olsenbanden. Det var noget med nogle danske gangster, en gangsterbande, som levede på den forkerte side af loven. Og det synes jeg var skidespændende, fordi det kendte jeg jo allerede lidt til i forvejen. Jeg var jo ikke så stor i min alder. Og for ligesom at gøre det hos pigerne og hos de andre drenge i klassen, så måtte jeg jo hæve mig på en eller anden måde. Og det gjorde jeg ved at stå og ryge og inhalere og hive bukser ned på pigerne i det store spisefri kvarter, og hvad jeg ellers kunne finde på en anden streg. Og det virkede jo. Og så var det jo bare en ferie i hatten, at jeg også kunne komme og se, at nu skal jeg altså også bare spille med hos Borgø og Morten Grundvand. Det er sjovt at være barnestjerne på nordisk film i 70'erne. Selv de voksne opfører sig som børn. Alle lavede gas med hinanden, og det var ligesom at være på ferielejr, altså. Og Ballings stol stod jo som regel til højre for kameraet, eller lige nede under kameraet, og hvis man satte sig i den, så kostede det. Det kostede en flaske whisky. Og det elskede Morten og Paul og Osbroge, de satte sig jo konsekvent i den stol. Så blev jeg sendt op efter Sivas Rigalden, for det var Sivas, når det var de dyre drenge, der satte sig i den. Selvom Jes er en hårdkogt lille københavnerdreng, som har det sjovt under optagelserne, så er det ikke altid lige nemt at være i lager som skuespiller. Den største støtte under optagelserne er den gamle mester Ove Sprogø. Jamen han sagde, jeg skulle, hvis jeg var nervøs over et eller andet, eller havde svært ved at gøre sådan, som Balling sagde, så skulle jeg bare trække vejret dybt, og så tænke på min mor og far, eller tænk på noget godt. Og det hjalp som regel, så fik jeg sådan ligesom afslapningen tilbage i kroppen, hvis jeg var anspændt. Børge når både at blive bumset teenager og gøre kæresten gravid i Olsenbandens 13 år lange filmliv. Jes Holsøs favoritscene handler netop om den famlende omgang med det modsatte køn. Hey, nå, der er du. Du kan godt spare dig, der er ikke noget at gøre. Min far, Poul Bundgaard Kjeld, han kommer ned og skal forklare om kvinder. At de ikke til at forstå, og alligevel er de pragtfulde og dejlige. Forstår du, min dreng? Kvinder er ikke, som du tror. De er ikke engang, som de selv tror. Navnlig ikke, når det er blevet gift. Så er det begynder at blive svært. Forstår du? Man kan ikke tale med den sådan almindelig, sådan, som du og jeg nu sidder og taler. Nej, det er ligesom om, de slet ikke kan høre, hvad man siger. Det er en meget, meget bevægende og vedkommende scene, som jeg har med Poul Bundgaard. Og jeg holdt også utrolig meget af Poul. Han var også et vidunderligt menneske, det var han. Og meget, meget sød ved mig. Og den scene, den genkender jeg jo fra samtaler, jeg selv har haft med min egen far, også omkring det med piger. Jeg skal nok. Tak, Børge. Jes Holsø forlader i slutningen af 70'erne nordisk film og bliver roadie i musikverdenen. Han roder sig kortvarigt ud i et stofmisbrug. I dag er han igen tilbage, bare ikke foran kameraet, men alligevel ikke så langt fra udgangspunktet. Bag scenen på Det Kongelige Teater. Men hvis du leder denne her, prøv at se, Mule. I starten af 80'erne opstår en ny bølge af rå og realistiske ungdomsfilm. Men denne gang er det ikke nordisk film, der står bag. Du vil jo gerne være med i hulen, ikke, Mule?
For helvede, mand. Du vil gerne have din pude, ikke? Tag dig nu sammen. Åben munden. Ja, sådan. Nordisk Film kan slet ikke følge med i den nye ungdomsbølge. Det er over 40 år siden selskabet brød grænser med Ditte Menneskebarn. Nu er det film som tro, håb og kærlighed, der sætter dagsordenen og chokerer det danske publikum med en abortscene. Tro, håb og kærlighed og de andre ungdomsfilm tjener bunker af penge. Det unge publikum svigter Nordisk Film. Noget må gøres for at komme på banen igen. Svaret er en filmatisering af Klaus Rifbjergs klassiker Den Kroniske Uskyld. Det ser lækkert ud og ligner en reklamefilm. Her er filmens unge hovedpersoner i en lykkelig stund. Bag kulisserne udspiller sig dog et drama allerede inden optagelserne går i gang. Forfatteren er mildt sagt ikke begejstret for manuskriptet. Klaus Rifbjerg kan ikke længere kende sin egen historie. Jeg kan huske et møde, hvor jeg havde læst manuskriptet og beklagede mig over, at den jargon, som blev anvendt, lød fuldstændig falsk i mine ører. Og der sad den daværende filmkonsulent Claes Kastholm ind, og han blev så meget ophidset og sagde, jamen sådan smider vi det hele væk, så kunne det holde. Og der var der altså allerede lavet kulisser og engagerede skuespillere, så kunne jeg altså mærke på mig selv, det var ikke sådan, det skulle være. Så jeg sagde, okay, i Herrens navn, lav filmen. Opfører som voksne mennesker. Det er tidens mest kendte og populære skuespillere, der spiller de bærende roller. Fra Axel Strøby som den joviale rektor, til Susse Wold som en særdeles vampet og dragende fru Junkersen. Som i bogen forsøger hun også i filmen at stjæle datteren Helles kæreste Tore. Det er Tore. Men heller ikke Susse Wold holder af filmen. Er de i familie med vekselærer Rimer? Hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg, at den rolle, jeg spillede, var så umuligt, fordi i virkeligheden så er fru Junkersen, som jeg spillede, en pubertetsdrengs fantasi omkring seksualitet. Og det vil sige, at det er et fuldstændig monstrøst væsen, man går ind og spiller, som slet ikke har nogen menneskelighed i sig. Ikke fordi jeg gerne vil være sympatisk, men det var simpelthen for grelt, synes jeg. Jeg var slet ikke enig, lad mig sige det, og jeg synes ikke, det er nogen god film. Det kan godt være, at Susse Wold ikke bryder sig om filmen, og anmelderne er helt enige med hende. Men danskerne er fuldkommen ligeglade. De elsker Den Kroniske Uskyld og strømmer i biograferne. Filmen bliver en kæmpe folkelig succes. Ja, Tore, det var ikke så godt. Det blev kun til en 11'er. Og næste. Men du arbejder med computer, ikke? Nej, for fanden, jeg sælger store maskiner. I dag, over 20 år senere, mødes de to mandlige hovedroller på ny til en snak om den film, som bliver en tiltrængt succes for Nordisk. Tore bliver spillet af Thomas Algren, en 22-årig ingeniørstuderende. Som amatør spiller han den bærende hovedrolle sammen med den mere garvede Allan Olsen. For de unge skuespillere er optagelserne noget af en prøvelse. De er simpelthen svært ved at sige replikkerne. Sproget er for gammeldags. Jeg skulle spille en meget pæn dreng, der havde studenterhue, og sproget var jo Klaus Rifbjergs boglige sprog. Jeg kan huske, jeg havde en replik, jeg tror ikke, den kom med i filmen, men det hed, I to var solen. Jeg kigger på Helle og Tore, og så siger jeg, at I to var solen, og jeg var drabanten, der kredsede om jer. Jeg hørte også til, og tanken gjorde mig så glad. Jamen, de er det begyndte at banke så højt. Den er med. Så jeg hørte det overdøde musikken. Ja, den er vist med, ja. Jo. Men jeg kan bare huske, at jeg synes, det kan jeg ikke stå at sige. Faktisk husker Allan Olsen rigtigt. Lige den replik kommer ikke med i filmen. Det gør denne her til gengæld. Jeg var ikke jaloux. Jeg følte mig bare mærkeligt fortabt. Fordi jeg anede, at fra nu af var det Helle og Tore. Tore og Helle. Jeg håbede bare, der også kunne blive en lille bitte plads til mig. Det gammeldags og kringlede sprog var ikke det eneste, de unge skuespillere havde det svært med. Filmens instruktør, Edvard Flemming,
gør også livet surt for dem. Edvard var... Han var sgu ikke særlig sød, altså. Jeg ved ikke, nej, det var han faktisk ikke. Hvad fanden det var. Han var sød over for mig, for jeg havde lavet filmer. Jeg havde fået Bodil, og jeg kunne godt tingene. Og det kunne de andre også, men der var et eller andet med, at han skulle køre et eller andet sådan hårdt på, jeg synes. Ja, jeg synes, han var for uretfærdig, så jeg... Tag dig for helvede sammen, mand. Råfilm koster penge, ved du ikke det? Ja. Det var sådan den stil, tænkte, der kunne blive fyret engang. Det får man altså endnu mere nerve. Jeg husker også nogle misforståelser, ikke? Jeg skulle sidde og have en konversation med fru Junkersen der og spise snegle. Og jeg kunne udmærket huske mine replikker. Men jeg troede, nu sidder vi og spiser snegle, så jeg puttede en snegle i munden. Og så troede han jo, at jeg havde glemt det. Altså, man får ingen instruktion, så man må ligesom tage det, som man skal, ikke? Ja. Så blev han skidesur. Ej, har du nu? Nej, jeg har. Og der var Sus Vold også. Ej, nu må du satme give ham en chance, altså. Det er jo bare fordi, okay, hvis man er skuespiller, så ved man, at man propper ikke en snegl i munden, fordi så kan man ikke sige noget i 10 sekunder. Men jeg tænkte, om vi sidder i en eller anden situation, vi spiser, sådan gør man jo. Trods alle prøvelser, så får Thomas Algren lov at være ham, der går i seng med Susse Vold. Og det er noget, der tæller blandt drengevennerne. Ja, folk var meget misundelige, især jeg dengang. Altså alle de andre var ligesom, nej, tænk, kan du få lov til det? For mig var det nok ikke lige så stort. Jeg havde ikke det forhold til Susse Vold, at jeg stod og kiggede på hende som fantastisk sexsymbol. Altså. Det gjorde jeg altså gengæld. Det gjorde du måske, ja okay. Men jeg kan huske, at da jeg fik manuskriptet, der var der en scene, hvor vi skulle ligge i dobbeltsengen og rode rundt der, ikke? Og jeg tænkte, nå, det bliver sgu nok lidt af en udfordring, tænkte jeg. Men den blev altså klippet væk. Eller ikke klippet væk, den blev aldrig optaget. Siden blev revet ud. Filmen sælger over 600.000 billetter. Og pigerne har fundet et nyt sexsymbol af sukker over. Man kiggede på strøget, og så kom der skoleklasser, som skulle autografe alle sammen. Og man kom ind på en restaurant, og så kunne man se, at folk... Jeg husker en gang forresten, jeg gik på strøget, og så gik der nogle piger om bagved, sådan ikke særlig langt fra mig, og så sådan tre piger, så går de og siger, er det ikke ham der? Det er Tore fra Den Kroniske Uskyld. Og jeg vendte mig ikke om, men så nej, det tror jeg ikke, det er det. Jo, det er det. Så, nej, han er da alt for lille, siger hun så, ikke? Altså, nå. Jeg gider heller ikke mere. Thomas Algren bryder sig ikke om livet som sexsymbol. Og Den Kroniske Uskyld bliver hans eneste film. I dag bor han i Sverige, hvor han er direktør for et firma, der laver store entreprenørmaskiner. Det her er ikke noget sexsymbol, men ikke desto mindre en stjerne fra nordisk film. Det er bare et brev, men du behøver ikke læse det nu. Historien om den kiksede Terkel er lavet af tegnefilmselskabet A-Film, som Nordisk køber halvdelen af i 1995. Så er det sgu da godt, at der er sin kæreste. Terkel i knibe er skelsættende. Aldrig tidligere har man set en dansk tegnefilm provokere og vække til debat. Hey, hvor skal du have en fed Dorit? Bliv her, fed Dorit. Pas lige på. Med Terkel i knibe opnår nordisk film både kommerciel og kunstnerisk succes. Velkommen til børnetelefonen. Du taler med Stuart. Ja, hej Stuart, det er Terkel. Ja, hej Terkel. Ved du hvad, jeg er på arbejde lige nu, så... Ja, det ved jeg godt. Ja, så du må ringe en anden gang, chef. Jeg er nødt til at være klar til at tage mig af børnenes problemer. Nordisk Films nyeste bud på en tegnet filmstjerne med appel til hele familien er denne her behårede skabning. Rotten Rotto er hovedpersonen i tegnefilmen Den Grimme Ælling og Mig. I nyfortolkningen af H.C. Andersens klassiker bliver han en slags fosterfar for Den Grimme Ælling. Har jeg virkelig kysset det der? Sammen drager det umage par ud i verden, hvor Rotto vil forsøge at tjene penge på det lille misfoster. Far, se! Kan du se dem? Er de ikke bare smukke? Det er ingenting. Hvis du synes, det er smukt, så vent du bare til, du ser lysene i Tivoliet. Det er Søren Fagli, der lægger stemme til Rotto. Det lyder enkelt. Men Fagli har været lige så meget på arbejde som skuespiller, som hvis han havde været med i billedet i Kød og Blod. Måske endda endnu mere. Kom så, Grimme. Nu kører det. Jeg står og føler alle
rottens følelser for at spille dem, kan man sige. Ikke? Og der er der nogle gange, hvor der er noget, der støder imod, og så må man sige tingene lidt anderledes. Men det er jo ikke ligesom, hvis man laver en film, at man kan sige, det vil jeg ikke sige. Jeg kan ikke gøre det der. Min karakter kan ikke gøre det der. Jeg bliver nødt til at gå derover. Det kan man jo ikke, fordi tingene er tegnet og sådan noget. Ikke? Så det er klart, at det på den måde det er jo lukket. Hør her, unge mand! Jeg har snart fået nok af alle de teenager-halløj. Så hvis jeg i fremtiden beder dig om at gøre noget, så har du rotten røde med bare at gøre det. Selvom det er svært, så er det også sjovt for rigtig mange skuespillere at lægge stemmer til tegnefilm. Hvorfor er det sjovt at køre i veteranbilerne inde i Tivoli? Altså, du skal jo ikke køre, fordi banen kører jo af sig selv, ikke? Jeg tror, det er lidt på samme måde. Altså, figuren gør det, den gør, den gør det, den skal. Og så skal man bare lægge følelserne på. Det, der er sjovest at lave og lettest at lave, det er alle de passager, hvor man ikke skal sige noget. Hvor man... Bare lave det, sådan så jeg oplever det sammen med rotten, oplever altså alle de der følelser. Det synes jeg er det aller skægste at lave, og det glider altid enormt lidt. Man kan lave passager på minutter nærmest, flyvende på den måde. Ikke? De tegnede helte er Nordisk Films nye ungdomsstjerner. Med film som Den Grimme Ælling og mig, Tærkelig Knibe og Her Hjælp jeg en fisk, har Nordisk Film fået fat i det brede publikum. Specielt når filmene bliver kombineret med en i ørefaldende sang. Næste uge bliver det vildt, for i alle 100 år har stunts og tricks været en vigtig del af nordisk film. Det handler om stunts og tricks i næste uge. Vi ses. På DR2 er der krimi med Taggart. Her på DR1 venter en aften med stressbehandling, kærlighedskonkurrence, Reimer Bo og Britney Spears. Vi lægger ud med Reimer Bo i TV-avisen